Hvad så? Og i Hej dag? alle sammen. I dag så skal vi spise en habanero. Det bliver fantastisk. Ikke så god. Ja. Så. Det tror jeg i hvert fald ikke. Men vi dypper den lige. Den ser rimelig ond ud. Sådan en lille bastard. Kan min mamma, det er lidt bastard. Bare lige skal ind af. Ja. Shit, den ser ud. Der er kerner i. Jeg kan godt lugte. Det lugter lort. Den er stærk. Shit, det lugter grimt. Er du helt væk, mand? Den er helt for snøvs. Er du helt væk, dansker? Fanden, skal vi spise sådan en her lorte? Men jeg skal lige se. Jeg dør, mand. Okay. Til gengæld så har vi mælk. Hvad så mælk? Hvad fanden er det der? Det er dit stykke, det der. Mit. Ja. Tag det eller lad være. Jeg vil ikke æde det her, men det er fundet stærkt. Det er noget lort. Ja, du starter. Der er kun tilbage at sige god appetit. Nu er for ikke. Kom. Ja. Ind med lortet. Du er helt væk, dansker. Jeg gør det ikke. Du er helt væk. Ej, spis nu. Er den stærk? Er den stærk? Er den stærk? Spis nu, kom. Jeg tager. Ej, en mand. Gider du? Nu render hele vejen ned. Fuck, det er stærkt. Min mund dør. Fuck, det er stærkt. Jeg får det rimelig varmt. Ens tunge, mand, den brænder. Og ens læber. Jeg dør. Min tunge brænder. Hvor lortet til at stoppe. Sunshine, det brænder det her. Den er lort i helvede. Og det var så denne video med habanero. Det her lort, det er. Vi ses, shit. Vi ses.